den der kraft lige pludselig ændrer retning, så man bliver skubbet bagud, så ved man nu, at man er ude på det brede. Der er god plads, så rejste dem op, smed stavene og knappede den der hjem op og smed den lige op i luften. Og så i stedet for at vende rundt tilbage til kameraet, som jeg skulle, så fortsatte jeg hele vejen ned til Lazar, ned til den der café, vi havde siddet og drukket kaffe på, tog de der ledeski og knaldede dem op ad vinduet, som stod sådan og pumpede og blafrede, og var lige ved at gå i stykker. Jeg var ligeglad og gik ind i baren, skubbede 2 mænd, der stod der lokalt væk, og så forlangte jeg 2 dobbelte konjak, og det skulle være nu, og det skulle være med det samme. Og der var fuldstændig stille som en westernfilm. Jeg fik de 2, og jeg bukkede først den ene, og så den anden. Og der var stadig helt stille, og så tænkte nu må jeg sige et eller andet, eller betale, og der er ikke lommer. Der gik ind til flere engle gennem stuen derinde, jeg kunne finde på et eller andet at sige. Men så kom holdet, de kunne så følge sporene, og kunne godt se, at der var et eller andet, der ikke var som det skulle. Så drak vi nogle flere konjak. Og så lavede vi resten bagefter, men det er løgn fra enden til den anden. Det var ikke sjovt. Men du har fuldstændig ret, at jeg kunne simpelthen mærke, om der havde ligget et aftryk af en tændsning i sneen bagefter. Det kunne jeg mærke, for når man ikke kan se noget med 143, så skal man altså føle. Og jeg kunne føle rigtig meget der, men primært kunne jeg føle angst. Jeg prøver det nogle gange, når jeg er oppe på de her kanter, hvor de har god plads på motorvejen. Så sætter jeg cruise control på 143 km/t, så lukker jeg øjnene, men jeg tør ikke ret langt.